Hej og velkommen til. Jeg er lige i gang med at sætte den op til min computer her, så der går lige et par sekunder. Jeg har lidt svært ved at skal læse med her, hvis det er, at I skriver til mig på min telefon, eller skriver på opslaget, uden at jeg er på computeren. Jeg er lige ved at være der. To gange piger. Så skulle vi gerne med at være der. Den ryster lige lidt. Jeg skal lige have strøm på telefonen. Sådan der. Nu skal vi se, om jeg kan gøre det lidt lysere her måske. Det kunne jeg ikke. Nej. Det må bare være sådan. Jeg beklager. Prøv at se, om jeg kan få den her lidt længere over. Med lampe. Sådan der. Så bliver den en lille smule lyser. Så. Så lader jeg mig ned. Men velkommen til. Jeg har skrevet, at vi skal prøve at lave nogle embellishment, som også er pynt. På engelsk hedder det bare embellishment, hvis der man laver selve pynten, og embellishing, eller sådan noget, hvis der er, at man er i gang med at bruge tingene på noget. Men jeg har valgt at bruge det her ark her, og jeg har snydt lidt, for jeg har allerede klippet det ud. Jeg har bare købt et par stykker. Jeg har så prøvet op i her. Det her, det er så for Ridsholm Design.dk. Og jeg har købt det fra den her nye butik, jeg lige har opdaget. Henses Hobbyverden. De er rimelig billige derinde, vil jeg sige. Men der havde de været på noget Ridsholm. Og det er sådan et helt ark her. Og på bagsiden, der ser den sådan her ud. Så man kunne i realiteten klippe tingene ud og putte på for eksempel på baggrunden her og klippe ud, så man har en kant. Derudover så kunne man måske lige prøve en sommerfugl på. Men lad os tage dem, som de kommer her. Jeg har så også valgt at lige vise, at for eksempel den her for Min tag, tror jeg det hedder. De har også de der klippeark i. Og jeg synes det er rigtig fedt, når man får sådan et flot ark, at man så også kan få nogle små pynteting, man så kan poppe ekstra på. Jeg har set flere gøre det. Jeg har ikke selv haft gjort det, men det skal jeg helt klart begynde på nu her, fordi jeg synes det ser rigtig smart ud. Men i hvert fald, så var det her ark her, og den hedder WL 28 12 19, og det er alle de her lækre nogle her, jeg kan prøve at vise her. Jeg tror nok ikke, jeg kan se dem alle sammen, eller gå lyset helt ned på. Nej, den er der. Jeg kan godt se dem. De er rigtig fede alle dem her. Sådan der. Og derudover, der har jeg så også taget lidt forskelligt andet med her. Jeg har også fundet nogle forskellige ting her frem også. Der er et ur. Og der er noget, som jeg også har brugt i et af mine mixmedia ting her, som jeg har klippet ud.
Og der er lidt mere fra mit mixmedia af. Og dem kan man jo også sagtens bruge. Og så har jeg fundet lidt forskellige papir her. Som jeg tænker, at vi måske kunne lave noget sjov på. Og så har jeg snitark her. Det er for et 30x30 ark, jeg har kopieret fra. Det her det er i meget matte toner, fordi at, jeg var simpelthen ved at løbe tør for blæk. Så det blev lidt mat i det. Og så har jeg fået sådan nogle ark for en af mine penneveninder. Som jeg tænker, vi måske også kunne bruge, hvis det nu er. Og der er noget papir her. Det har været sådan en gennemsigtig plastik, som jeg har kopieret over på karton. Og så får den sådan nogle fede effekter. Så det er super sjovt. Men så har jeg også fået den her. Jeg lægger lidt dem her over til siden. Den her er en blok for Ciao Bella Paper Crafting. Og den har jeg også købt hos Hinters Hobbyverden. Og der er 12 dobbeltsider, det vil sige 24 forskellige slags design. Og det fede af det hele, det er, at frontsiden her, den har også en design for sig selv. Se her. Er det ikke fedt? Og det er jo lige noget, som jeg godt kan lide. Jo. Det er jo vintage. Det er... hvad sådan er nu, det hedder? Kom nu med det. Det hedder... Det der punk noget for de irriterende. Min husker er ikke så god, efter jeg havde slået hovedet, og de irriterer mig. Men man kan også se det her. Og det kan man jo også sagtens bruge. Så ligger vi lige herovre. Nej, det kan det ikke være. Her ligger det der. Og på bagsiden her, der er der så en helt grøn. Så man kunne sagtens for eksempel klippe nogle af dem her fra forrige ark af, op og på. Lave det som et tag eller sådan noget i den stil der. Og så klip måske sådan nogle derud, hvis det er. Hvis det er. Så kan man jo også få sådan nogle her. Kan vi? Sådan nogle fine nogle her. Den minder lidt om dem. Det var også den, jeg har proppet på min passport. Her for noget tid siden, der lavede jeg jo et passport. Live. Og der brugte jeg sådan en her. Den kan man jo også sagtens bruge. Det er samme bare en anden, lidt anden farve. Steampunk hedder det der. Det er altså noget med sådan noget her. Bagsiden var så helt grøn. Ja, helt grøn var den jo selv ikke. Og den fortsætter simpelthen i den dur her. Jeg er helt vild med det. Det kostede... Jeg mener, det var 95 kroner for alle de her ark. Prøv at se her. De er jo vildt fede, dem her. Også ur og metal og... Jamen altså, jeg er blevet så betaget af steampunk. Det er helt vildt. Prøv at se dem her. Og den, der kunne man jo også sagtens bruge bagsiden her. Jeg får jo et problem med at bruge bagsiden, fordi jeg kan jo lide dem på begge sider. Så hvad gør man så? Og så er der sådan en her også igen med ure. Og så noget med noget skrift med nogle bier. Og en masse, hvad må det være, nogle mygge og fluer og brumbasser og... Altså noget. Og så er der den her. Så prøv lige at lægge mærke til det her op. Jeg kommer til at tænke på Alice i Eventyrland, når jeg ser det her op. Også med de andre små ting her i de her skakfelter her. Det er virkelig, virkelig flot. Så har de også lavet det bare sådan med sådan noget skak noget. Det er virkelig flot. Så er der også dem her. Så man sagtens, du kan jo sagtens klippe den her ud, og så proppe over på noget andet. Eller du kan bruge den hele, og så over på et kort eller noget, hvad man nu har lyst til. En pæn baggrund også.
Og så er der den her, den er jeg så ikke så glad for. Men det er nok fordi, jeg ikke er så meget til det her sø og strand og alt det der. Og havet. Og den her. Altså, det er ikke rigtig mig, vil jeg sige. Jeg vil måske så klippe den op her. Eller ned her. Jeg ved det ikke. Og så er der en med en dame. Og der kan man se, at hun har grøn på. Grøn og brun. Og noget rødt. Det er vigtigt, at hun har rødt på også. Luftballoner. Så er der en mand. Det ser også rigtig godt ud. Jeg kan også godt lide den der med globen der. Og så med en masse af de her. Med grøn baggrund. Og jeg tænker lidt, at vi måske skal bruge lidt af den her af baggrunden. Eller måske skal vi bruge den her. Det er jo svært at vælge jo, hvad det er, man gerne vil. Og det er sådan nogle fede papirer, der er her, ikke? Men til at starte med, så kan vi jo lige klippe klister og hvad vi ellers skal gøre her. Jeg har også fundet en anden ting frem her, som jeg lige har siddet og samlet lidt sammen. Det er nogle fra mine penneveninder. Vi sender jo en masse ting til hinanden. Sjov og spas, og det vi så ikke kan bruge fra hinanden, det sender vi så videre. Og det synes jeg jo, det er jo ret fedt, at man kan gøre det sådan. Så jeg har fået nogle små ting her. Jamen jeg tænker, vi også måske kunne bruge det i dag. Der er lidt af hvert her. Sådan der. Jeg har noget gavebånd. Der er nogle små tags, vi kan bruge. Der er en støvle. Hov, der er de blomster her. Og nogle af jer vil genkende det med det samme, fordi I har fået af jer. Og som jeg også sagde til at starte med, så hvis der er noget af det, jeg ikke lige kan bruge, jamen så giver jeg det altid videre til hinanden. Og angående dem her, der kan jeg få utrolig mange forskellige slags. Jeg skal vise her. Jeg har nemlig købt en masse her. Kun for det samme. Eller bare for det samme, hedder det. Tim Holst har jo de her sjove nogen her. Med alt muligt i. Han har også lavet en med blomster. Og så fugle på. Der er en med mennesker. Og kan vi lige finde en til her. For Tim Holst den her. Det var også med alle mulige ting, man også kan bruge. Og så har han også lavet sådan nogle. Med nogle aflange papirstykker i. Jeg kan lige prøve at se, om jeg kan finde den her. Oh. Det er i hvert fald noget af dem. Der er sådan nogle aflange her. Og de findes også i lidt mindre, og i lidt mindre, og lidt mindre. Dem har jeg puttet i en dims. Jeg kan bare ikke huske, hvor jeg gjorde det der dims. Jo. Det er sådan, når man lige pludselig har fået så mange embellishment. Jeg har lavet sådan nogle fine kasser her. Undskyld, jeg lige kommer ind i skærmen. Jeg kan jo ikke have det hele på bordet på en gang, jo. Men det kan jeg lige vise bagefter. Men det var for at vende lige tilbage til den her. Der kan man også få sådan nogle her. Hvor der er alt muligt i. Der er f.eks. sådan en her, med man kan klippe op og sætte dem sammen og alt sådan noget her. Og lægger lige den væk også. Så har jeg lige købt dem her. På AliExpress. Der er nogle forskellige tekster på. Og der er nogle. Der er dem her på. Vi skal se her. Der er lidt uger. Der er tekster og baggrund.
Og den her, der er der nogle blade og lidt blomster. Og lidt sommerfugl. Og lige lidt flere blomster. Dem tænker jeg også, vi skal lege lidt med. Så er der lidt forskellige papirer her. Jeg tænker, vi kan prøve at lege lidt med. Der er alt muligt forskellige slags. Og der er også papir, jeg har fået af min penneveninde over i England. Der er lidt af hvert her. Så tænker jeg, at vi skal lige lægge sammen her med de andre papirer. Det er embellishment, kan vi lige lægge her. Og husk, at blomster, det er jo også embellishment. Så hvis man har lyst til at lave et eller andet, og så putte en blomst på, det er jo fint. Det kan man sagtens gøre. Nå, så har jeg fået lidt forskellige die cuts ting her. Der er lidt af hvert at vælge imellem. Så er det papir. Og lige lidt flere ting her. Hej Christina, og velkommen til. Og velkommen til alle jer andre. Hvis jeg ikke lige svarer jer, så er det fordi, at min mand han har lånt min iPad, så han kunne sidde inde i soveværelset og sidde og se filmen. For han ikke skulle komme til at forstyrre os med hans snor. Så min computer står lidt langt væk fra, hvor jeg sidder, så jeg skal lige kigge med her. En gang imellem. Så hvis jeg ikke svarer, så ved I hvorfor. Og dem her, de er rigtig søde på sig her. Det er en af mine penneveninder. Vi bytter ATC-kort. Og hun har lavet dem her som klistermærker. De er super, super søde. Og det her, det er fra en over i USA, jeg har fået. Men der er jo nok at tage hul på, jo, kan I se. Og støvlen. Så det er jo bare at komme i gang, jo. Men så skal man også have sådan, jamen hvad er det, man vil? Vil man have noget, der bare er simpelt? Eller vil man bare have noget, der er helt vildt prang-prang noget-agtigt? Så jeg tænker, vi gør det, at vi lægger vores papir samlet i en bunke. Det er ikke noget, som ligger her. Bare lige lidt. Sådan. Det hører også med dertil. Og den der også. Og så lige et par sommerfugle på et ark her. Jeg tror nok, det er klistermærker. Ja, der er det. Det er klistermærker. Lægger vi lige ikke derop. Og så har jeg samlet sådan nogle her. Det er også små stykker papir. Og det er dem her fra Tim Holtz, som jeg har fortalt om før, der var lidt mindre og lidt mindre. Og lidt mindre endnu. Og så forskellige papirer ind under her. Og samme også her ind under. Og også det forskellige slags papir. Sådan der. Åh, kan jeg vente den rigtigt? Så. Og der er også nogle her med billeder. Skal jeg lige have samlet på et tidspunkt. Jeg kan lige proppe de her ansigter ned i. Sådan der. Og så har vi noget med nogle kuverter, vi kan fylde noget på. Og der har jeg også nogle flere kuverter her. Man selv kan lave. Nu skal jeg vise et trick med den her. Og så har jeg også noget med nogle billeder her i. Med alt muligt forskellige. Også papirer og noget. Man får hurtigt samlet en masse ting sammen. Det må I også kunne give mig ret i. Og så den her, det er til hjørnerne på billeder. Og der er også alt muligt krimskrams hernede i. Sådan. Udover det, så kan man jo også bruge glimmer. Og glimmer er jo mange ting. Man kan jo bruge det som fra embossing, og man kan bruge det som almindelig glimmer, men man bare hælder det på. Eller med de her sjove nogle her. Og så har jeg lige fået den her hjem i dag. Det er også for alle Express. Den var lidt sjov, synes jeg, at den lige skulle komme i dag.
Fordi den her har jeg bestilt for 2-3 måneder siden, tror jeg. Der er muligt på her. Også de her små nogle. De er rigtig søde. Og jeg sidder her og krøller papir. Der er alt muligt i os her. Så dem kan vi også sagtens bruge. Så det lige her igen. Sådan der. Sådan. Derudover så kan man også gøre det, at man bruger sin klipsemaskine. Og den kan jeg godt lide at bruge, når jeg laver det her. Så jeg har taget mine ekstra efterklapper med og lægger dem her ved siden. Men jeg kan også bruge de forskellige klemmer. Og jeg har nogle forskellige låse, eller ikke låse, nøgler. Og jeg har de der frets, tror jeg nok de hedder. Ja, frets og hjørner. Og nede under her, der har jeg også noget med kæder og alt muligt. Og så har jeg lige en blandet landhandel hernede i. Og der er så nogle her, så vi kan lave huller i diverse ting og sager. Så I kan godt se, at det er uendeligt, hvad det er, man kan putte på, og nogle flere brads på. Og så tror jeg, vi snart stopper med at finde ting frem her. Men vi skal lige have nogle bling-bling med os her. Bare lige for sjov skyld og narsejre. Ja, jeg tror, vi holder der. Så det er jo sådan lidt med, jamen, hvad er det for noget, man gerne vil lave? Og hvad er det, vi gerne vil lave? Vi vil gerne lave noget, der er flot, selvfølgelig. Jeg skal lige have en tår af min kaffe. Sådan. Åh ja, jeg var ved at glemme dem her. Det er også for nogle af mine penneveninder. Og dem her metalbøger. Og nogle af dem her også. Jeg tænker, dem skal vi også have gang i. Men dem, jeg synes, der var rigtig sjov. Lige pt. Der er også klipser. Almindelige klips. Og nogle andre ekstra klips. Det var dem her. Jeg synes, der var det sjove, og jeg synes helt klart, at vi skal prøve at lave lidt med det, så I kan se, at det er også spændende, når det er, man køber et klipark. Så jeg hælder lige dem alle sammen ud her. Jeg håber, at vi får lavet noget pænt ud af det her. Der var en masse af dem her, der ligner sådan nogle tags, hvor det er, der er hul i. Eller, der er ikke hul i, men det skal forestille, der er hul i. Der har jeg to forskellige slags. Jeg har ikke den der crocodile der. Jeg har kun dem her. Jeg har en stor og en lille. Så jeg tænker, hvis vi tager den lille af dem. Og klipper igennem her. Sådan der. Ja. Den faldt hurtigt ud. Og så kan man tage noget. Noget bånd af en eller anden art, eller snor, eller hvad man nu har lyst til. Jeg kan rigtig godt lide det her bånd her. Det er det der seambinding. Det kan også have en bundgård, men der er altså også bare rigtig, rigtig meget i. Så jeg tænker, det vil jeg gerne have. Kan vi se. Så har vi også den her. Det her der snor her, det var med i, hvad hedder den, Tonic Studio, månedspakken.
Så den tænker jeg også lige, vi prøver her. Så vi gør det, at vi tager den igennem her. Men vi skal da lige have sværtet lidt, skal vi ikke der? Jeg skal lige finde min der, Vinci's Photo. Den skal vi da bruge. Jeg beklager. 2 sekunder. Jeg skal lige med telefonen til min mand. Så fik jeg også dagens motion i dag. Puha, undskyld mange gange. Men min mand havde lige glemt at tage sin telefon med. Det var da kommet til at ske en gang mere. Skidt pyt med det. Nå, vi tager lige den her på her. Det er godt nok ved at være godt brugt. Så tager vi lige den her ud igen. Og så sværter jeg den bare lige i kanterne her. Og også lige på den anden side, mere i tilfælde af, at vi vælger, at den skal være sådan her. Man kan så også vælge at farve den her seam binding, men det gider jeg ikke i dag. Det ved I jo godt, hvordan man gør. Jeg har også gjort det flere gange, så... Hej Lenny, og velkommen til. Sådan der. Og så klipper man den bare op her. Og så kan jeg godt lide, at man lige gør sådan her, lige river i enderne her. Så de får en anderledes look, så de ikke får bare den der stive cut der. Og så folder jeg dem lige sammen, så de bliver lidt rynket. Sådan der. Ta-ta. Og så tager vi lige den her. Så tager vi lige den her væk her. Herovre. Så. Og så binder vi lige en lille knude på den her. Sådan der. Så har man jo allerede et meget sødt tag, hvis man har lyst til det, at den bare skal være sådan her. Men jeg synes, der skal lidt flere ting på. Er der noget med en el? Nej. Vi kan proppe nogle... Kan I se her? Hvis jeg kan få den op. Det kunne jeg. Vi kunne tage nogle af dem her nude drops og putte på her. Jeg tror lige, at vi venter til sidst. Måske lige proppe noget mere på. Det kunne godt være, at vi skulle have ventet med den der. Nå. Enjoy the moment. Det passer jo meget godt til en mand, der går her med en hund. Hanking Club Extreme Adventure. Nyd øjeblikket. Hvad den klister vi lige på? Jeg vil ikke, så vi ikke har det hele liggende her fremme, fordi nu synes jeg godt nok, det fylder allerede rigtig meget. Jeg er ikke engang sikker, at jeg kan få det af.
Hej Jeanette. Jeg troede ellers ikke, du kom i dag. Du har da skrevet, at du ikke kom i dag. Hvor er du inde på her? Åh. Det var nok lidt skævt. Kan vi redde den? Kan vi redde den? Ja, det kunne vi godt. Sådan der. Så. Og vi skal også lige have. Sådan der. Se. Så fik den lidt ekstra på. Tænkte måske man kunne. Nej. Det er lidt svært. Så har jeg fået de her af en pindeveninde i England. Den kunne man også sagtens bruge, hvis det var det. Det er washi tape. Lad os se, om vi kan finde noget mere her. Wildlife. Det kunne man måske sætte på her. Det kunne man jo godt. Fordi jeg er sværtere. Det behøver jo ikke at være noget fint og fancy. Altså, jeg synes også, det her det er fint og fancy, men man behøver jo ikke alt muligt for, at det bliver pænt jo. Man kan sagtens få det til at se lidt pænt ud alligevel. Jeg tror, vi prøver at få den her lidt nedad. Sådan der. Klipper lige dem her. Sådan der. God aften, Nette, og velkommen. Jamen, tusind tak. Det var også rart at være tilbage. Men det har været nogle meget hårde dage, synes jeg. Også planlægningen op til her, den synes jeg også har været lidt hård. Men sådan er det jo. Det er ikke sådan, at det er, at man laver en pumpert og får en ordentlig enlig i hovedet. Nej, det hører næsten ikke til her, synes jeg ikke. Wildlife, nej. Jeg tror bare, at den skal være sådan her. Der behøver ikke at komme alverdens mange ting på. Så putter lige dem her på her. Sådan der. Og nu den ikke er så stor, så banker jeg den bare lige ned i låget her. De vil ikke rigtig lægge sig ned. Nå, ærgerlig. Det hjælper. Der er ikke noget, der hjælper her. Har sit eget liv. Men det er typisk mine nubo drops. Nej, jeg har ikke fået det tjekket endnu, Lenny. Det indrømmer jeg gerne. Jeg har været rigtig sløv til det. Men jeg tror, det er en hjernerystelse. Og jeg tror også, at den sidder der, fordi nogle gange kan jeg godt være lidt svimmel. Og så nogle gange, så glemmer jeg sgu lidt. Og det er lige irriterende, det er min korttidshukommelse, det går ud over. Hvad som jeg sidder og snakker med en eller anden, så kommer jeg ud af den, og så kan jeg ikke huske, hvad det var, man snakker om. Det er altså rigtig ærgerligt. Men sådan er det jo. Livet er hårdt og brutalt en gang imellem. Jeg tænkte lige, at jeg vil lige prøve at finde dem her. Frem her. Og så er jeg super glad for, at jeg fandt ud af, at jeg kunne alligevel godt lave live
Det bliver bare så ikke på YouTube, men det er jo lige meget jo. Vi kan jo sagtens være her på Facebook jo. Det gør ikke noget. Skulle vi ikke prøve at tage nogle af de der papirer der i brug? Rykker vi lige det hele over. Lukker vi lige den her på. Så den ikke står og tørrer ud. Det kan vi ikke have. Det går virkelig ikke. Prøver vi lige den her igen. Jeg vil lige gerne med at sortere dem her. Så. Hvis de er ret fede, dem her. De har allerede den der billedkanten der. Og så har jeg bare lige klippet dem sådan lidt lidt hakket i det. Det viser det nemlig også på selve arket af papiret. Jeg synes, det er helt vildt. Det er super fedt. Sådan der. Og lad os kigge her, om vi kan finde et eller andet vildt fed baggrund. Der er også en her, jeg har fået her. Det var en for en ATC bytte. Med, jeg tror faktisk, det var en i... Var det i Rusland, eller... Eller jeg... Det kan jeg sgu ikke huske. Jeg kan ikke huske det. Ja. Dem her tænker jeg også, vi kan bruge. Måske vi kan prøve det på en... Det er jo en Tim Holst kat, er det ikke det? Er der nogen af jer, der ved det? Om det er Tim Holst kattene? Så kan vi da bruge det på sådan en her. Så kan vi da lave en tag ud af det jo. Åh, smart. Jeg har også lige købt sådan en sjov en her. Så jeg selv kan lave tagsene. Det er jo lidt fedt. Så behøver man jo næsten slet ikke nogen af de andre. Nå, lad os se. Hvilken baggrund skal vi bruge? Den her var da lidt fed, den der. Jeg undskylder mange gange, hvis jeg lige kommer ud af skærmen her. Det er ikke med vilje. Åh, den er god, den her. Den kan jeg godt lide. Jeg tror, vi prøver den. Og så tror jeg, at vi prøver den her kat her. Men jeg gør lige det, at jeg river lige noget af den af. Så kunne man jo også godt gå ind og lave det som en mixmedia, hvor det er, at man så lægger noget gesso på. Der er jo gesso ovenpå her, kan jeg se. Og så lave sin embellishment på den måde. Eller man kunne bruge noget af det der... hvad hedder det der? Og der vi laver det der camouflage-agtigt noget. Decoupage hedder det. Ikke camouflage. Decoupage. Det kunne man jo godt gå ind og bruge også her. Så det er en meget sjov ting, den her. Dem her gider jeg ikke gennem. Eller man kunne jo godt bruge dem på nogle ATC-kort, men Så vil vi klister den lige på med det samme. Super Helle. Godt. Jamen jeg har selv købt sådan noget med alle de der små nogen der. Og der var også nogle katte imellem og nogle fugle og sådan noget, men hvad det var for nogle ting, det kan jeg ikke huske nu. Jeg kan bare huske de der fugle der. De er ret fede. Så sætter vi lige den der. Bare lige for sjov. Så laver vi lige et tag ud af den her. Kan vi se. Skal vi have den? Der tror jeg nok.
Skal vi se. Vi tager den her til, hvad hedder den? Den hedder 0. Kan I se det? Nej, det kan I ikke. Der. Kan de have den her? Og den skal hedde 0, der. Så slukker man den ned. Brit. Gør jeg ikke det rigtigt, eller hvad? Jo. Sådan der. Og så på 0 igen. Den er da lidt sjov, den her. Jeg købte den kun fordi, at, hvad hedder hun, Anja fra Picturing the World stopper jo. Siger, ej, så skal jeg lige nå at have den. Og så laver den et hul her i midten også. Det er så skidesmart. Undskyld, jeg bander. Sådan der. Tryk. Se, så er der et hul i. Jeg synes altså, det er vildt sjovt det her. Jeg ved ikke, hvorfor jeg aldrig nogensinde har tænkt på at bruge det før. Altså, er det den her, Karina? Eller Christina? Undskyld. Er det den, du mener? Så er det en We Are Memories Keeper. Den hedder bare Tag Punchboard. Den viser i nogle forskellige slags størrelser her. Så laver man huller her, og så skærer man siden her. Den hedder bare Tag Punchboard. Jeg tror ikke, hun har flere, men det kan jo være, I er heldige. Jeg gav ikke ret meget for den her, fordi den var på tilbud i forvejen, og så yderligere de der 30%. Det kan jeg ikke sige nej tak til. Det kører jeg også med nogle andre ting, også kan jeg se. Jeg har købt også den her til at lave tab. De der fede tab der, når det er, at jeg skal lave det der album. Det bliver meget snart, skal jeg lige så sige. Og så købte jeg den her, hvor der jeg kunne lave huller. Den her. Ganske almindelige huller. Jeg har længe eftersøgt at få sådan en her. Eller hvad hedder det? Ønsket mig sådan en her. Fordi jeg har lavet så mange albums igennem tiden allerede nu, ikke? Men her. Nu er den der. Men det er den her. Lille, søde, rar en her. Og så tager man bare den her op. Så sætter man den ned i. Der er ligesom en revne, som den der lille runde, dem skal køre i. Så sætter man den bare ned, og så er der en revne ned, hvor der man skal køre den. Smadret smart. Det er ikke sidste gang, I kommer til at se den i hvert fald. Og så fik vi lige lavet en tag her. Men vi skal have noget mere på. Fordi ellers er det lidt kedeligere, ikke? Jeg tænker, vi skal måske have noget. Hvad er det her? Ej, det er måske også lidt kedeligt. Vi kan jo prøve alt muligt på, jo. Dårdyr. Jeg sagde, det er en sød lille Bambi. Ja, det er svært nogle gange at lave dem her, synes jeg. Så andre gange, så klipser man det bare sammen. Tju-tju-tju. Bare lige tager noget tilfældigt. Og så ser det pissegodt ud. Så tror vi skal have den her. Jeg kunne lige have den lille og den store af dem. Jo, det er en vej. Nej, det er den mand. Det er en vej her. Det var så. Sådan der. Dem sætter vi ned her. Tror jeg.
Nu sætter vi den lidt længere ned. Højere op. Vi sætter den højere op. Day like this. Dage som denne. Der kan man jo sige meget. Ja. Jeg tror lige, at vi... Jeg skulle tage noget ekstra papir og proppe på. Men jeg synes bare, der fungerer også så mange ting på selve papiret her. Nå ja, det er jo også dobbelt. Dobbeltsidet. Den var Tim Holster. De kommer i sådan nogle aflange kasser. Så tror jeg, vi skal bruge sådan en rigtig ting her. Det var ikke dem der. Jeg skal lige ned her. Der er også nogle mørker. Det er sådan en skrue. Og en så. Og de så med samme farve. Fedt. Hvor du sød, Helle. Jamen, så glæder jeg mig da til at se den. Okay, ej, hvor fedt. Hvor meget må du så slippe, Jeanette? Vi sætter den her op. Tager vi lige min nål her. Den her ledning her, den er ikke særlig god her. Det var min nål. Kan vi lige proppe den her i med det samme? Ah. Min finger vil bare slet ikke i dag, det var da helt vildt. Sådan der. Sådan der. Tja, så er den på der. Så laver vi videre på den senere. Jeg skal lige have en tår med kaffe her. Jeg tænkte på, at vi skulle prøve at lave noget sjovt med de der clips der. Og i den anledning skal jeg lige have nogle blomster herovre. Der er også nogle små blomster her. Prima Marketing. Så tager vi bare lige et par stykker ud her. Sådan der. Og så tager vi lige en klips. Og så når nu vi alligevel har den klips fremme. Så skal vi bare se her. Man kan jo lave sin egen klips her, jo. Ved at man bare tager noget stoltråd. Kan man bukke ned over ens finger her. De bliver ikke lige så fine, men det kan bruges.
Så er der næsten ikke nogen, der kan se, om den er købt eller lavet. Se, hvor fint den blev. Der er næsten ikke forskel. Ja, det er typisk dig, Jeanette. Du har en masse IK. Ej, jeg var altså også glad for, at jeg nåede at få købt de ting, jeg gerne ville have. Og så tjene billige penge. Altså, det var helt vildt fedt. Men det er ikke nu mærke til de nye firma, der er lige kommet frem, ikke også? De er altså også hurtige med leverancen. Eller hvad det hedder. Og levere det. Det er dem, der hedder de her Hense Hobbyverden. Og nej, jeg får ikke noget for det, at jeg reklamerer med dem. Jeg synes bare, de også kunne lige med på markedet her. Prøv nu at se her. Det er lim her. Ej, jeg bliver så irriteret på det. Nå ja, jeg har fundet en rigtig fed tekst frem. I ved jo alle sammen, når nu I kender mig her, at jeg laver altid fejl. Og det er jo fejl. Skal lige op her. Og det er der rykket sig helt forkert det her. Sådan der. Altså der står fejl. Du ved. Og hvis vi så fjerner den her, så er det stadig fejl. Så hedder det fejl er justerbar læring. Se, den var god, hva'? Jeg synes, den var rigtig fed, den her. Den har jeg helt klart taget til mig. Jeg synes, det er fed. Rigtig fed. Nå, det er de her klipser her. Og så kan man jo bare... Der er sådan et fint hul inde i dem her. Der kan man jo køre den ind i. Så der. Så har man også en fin blomst her. Men det har man også på den anden side. Det er smart. Jeg gør det lige med en rigtig klip, så I kan bedre se her. Man tager et klip ned her. Kør den ind igennem hullet her på blomsten. Kør den rundt. Kør den rundt, så den er heroppe. Up til. Så er en fin blomst på den ene side og på den anden side. Så kan man gøre det. Lad os sige, at vi gerne vil have. Kom her. Den her her. Så kan man proppe en sommerfugl på. Eller man kan proppe en sløjfe på. Lad os lave en sløjfe. Ja, vent lige her. Se her. Jeg har nogle små ting heroppe i. Nej, det bliver lige lille nok. Måske en sød lille fugl. Nej. Nej. Sådan en her. Au. Det, så kan man proppe den her på. Eller på den anden side. Vi tager den på den her side. Jeg ved, om det er en klister. Det er det. Ej, hvor heldigt. Jeg skulle tro, jeg havde brugt det før. Men det har jeg altså ikke med dem her. Så der, så har du så en fin klips. Så kan du tage den her. Og vupti, så sidder den med på din klips. Og så vender du den om, så har du en blomst. Er det ikke fantastisk? Jeg synes, det er så sjovt. Det kan man også med den her. Der kan man så proppe en lille sten på, måske. Den havde vi... Hvor gør jeg nu af dem?
Bling blinger. Ja, de blev væk. Nå, så er det fordi, vi skal have nogen på. Det er okay. Så putter vi der bare et hjert på. Jeg synes, så er det et hjert her. Der. Så er der sød lille her på. Med en blomst. Og det er jo det hele handler om. Det er jo at lave de der forskellige ting. Hvordan man synes, at man selv synes, det ser godt ud. Nå, der var de der hjørner der. Man kan også gøre noget andet, hvis det er, at man skal lave sådan en tag der. Det vil jeg gerne lige vise jer. Hvis man tænker, nu tager jeg bare lige den her. Ja, vi tager den her. Man tænker, man vil godt have den sådan en lidt pæn. Sådan her. Så siger man 1, 2, 3, klip. Og så ved jeg jo, at den er blevet klippet sådan her. Så vender vi den om på den anden side. Så kan man tegne den op. Eller man kan vælge at sige 1, 2, 3, klip. Og så er de lige store på begge steder. Det er ikke fantastisk? Jeg synes, det er fantastisk. Så jeg laver lige et hul i den. Det skal være et stort hul. Jeg ved ikke, om det er lige. Nå, så kan vi proppe en masse på den her. Den er jo dejligt stor. Ikke det blå her. Måske en mand her. En hund. Dem her måske. Der er en hund, og der er hund og kat, og en mand. Det er jo bare, hvordan man selv har lyst til. Enjoy the moment. Den er jo meget god. Den skal vi også lige have lavet hul i. Den forkerte vej. Sådan der. Det var nok et stort hul. Pyt. Den putter vi her op til. Hvad kan vi mere putte på af sjove sager? Vi kan putte den her på her. Jeg er vist lidt for meget ude for, ude for kanten her. Det var ikke så godt. Jeg må rykke lidt højere op. Og rykke min arm ind. Jeg beklager altså meget, at jeg kommer så meget ud af skærmen her. Nå, men jeg har vist, hvordan man lavede tagget her. Så I godt, hvordan jeg lavede hele tagget, eller var jeg ude fra skærmen hele tiden? Nu skal det snart på. Sådan der. Så har jeg fået sådan noget snor her. Nej, det bliver nok for den her måske. For en blonde der eller andet. Vi kan klippe den op. Sådan der. Og det kan vi så proppe ind der bagefter. Og bagefter der skal vi så også lige have noget at vikle rundt om. Så det har vi denne her. Det tager vi også lige. Man kan lige så godt gøre noget af det klar. Så det er der med det samme. Lad mig se. Nu er der jo noget blot med. Hvad står der på den her egentlig? Lad os se. Det er bare alfabetet, tror jeg. O, B, Q, R, S, T. Ja, måske vi kan lægge den her nede i. For neden.
Det bliver bare for meget blå, tror jeg. Prøv den her. Det ligner verden. En verdenskort. Det er meget fed. Sådan der. Og husk nu, for dem af jer, som der modtager nogle af mine ting. Så det er okay at sende videre til andre, hvis man ikke selv kan bruge. Fordi det samme gør jeg. Og det er ikke for at være uforskammet eller utaknemmelig. Men man har bare hver især en måde at bruge ting på. Altså jeg kan jo bruge alt, men det har I jo fundet ud af. Men alligevel så, når jeg føler, ej, nu har jeg for meget af det og det, jamen, så sender jeg det videre til en anden, som jeg ved, der vil blive super glad for det. Det er bare sådan, så I ikke lige pludselig tror, at jeg ikke vil have jeres ting, eller I tror måske, at jeg bliver sur, fordi I sender nogle af mine ting videre. Men det er helt okay for mig. Det må jeg gerne. Jeg synes kun, det er godt, at man kan dele tingene videre. Super duper. Godt nok, jeg kan se det. Jeg prøver i hvert fald på at komme så langt op som overhovedet muligt. Fremover tror jeg, jeg skal tegne streg. Nå, det var dem her. Jeg kan lige den der væk. Og den der, den der, den der. Den der tror jeg, vi skal have ind i her. Så det vi gør, det er, at vi klipser den på. Og vi limer den på rundt om hullet. Sådan der. Så sidder den i hvert fald fast. Så skal vi lige have sat dem her sammen på en eller anden sjov måde. Lad os se. Vi går ind og propper et en på her. Der. Og så kan den her komme ud for noget. Skal se, om vi kan få den her på. Uden at ødelægge det hele her. Sådan der. Vi skal have den lidt højere op. Sådan der. Sådan. Og så tænker jeg, at vi skal lige klipse den fast, så den lige sidder fast herop. Sådan der. Den der kommer senere. Så har jeg sådan en lille stoltråd ting i sølv, tror jeg det var, jeg havde sat frem. Og det var her mine bling-blinger, de var. Så sætter vi lige herover. Hvor blev den stoltråd? Hallo? Det var den der. Den er bare for tyk. Jeg kigger lige efter den anden, jeg har herovre i skuffen. Jeg har sådan en tynd en her. Så tænker jeg, at man lige kan tage og køre den rundt en gang. Vi vipper den lige ned igennem her. Hvis den vil, det vil den gerne. Og så vipper vi den omkring. Put. Man kan også bare vælge at bruge noget ganske almindeligt snor, hvis man har lyst til det.
Men nu synes jeg lige, det ville være sjovt også at vise, at man kan altså også kunne bruge noget ståltråd. Vi skal lige have klipset den her sammen. Så der, og så klipper vi den af. Og min tang var der. Sådan der, så skal vi også lige have klipset den der sammen. Sådan. Jeg ved godt, det ser måske sjovt ud, men man har godt af at være lidt anderledes en gang imellem. At man ikke skal lave de traditionelle ting altid. Og der kan man så lægge videre på et kort, hvis man har lyst til det, eller man kan lade være. Super. Jeg tænker bare, at vi putter et par puder på den der. Jeg har nogen, der er lidt større. Så. Sådan der. Og jeg putte et par puder på her. Det sidder godt nok lidt skævt, men det er jo lige meget. Jeg skal ikke snakke med dem. Sådan. Og så putter vi den bare på her. Put. Og så den her på. Ind i her. Og så putter vi på her. Og det er jo også det, jeg synes, der er sjovt, det er, når man bare sidder og lad fantasien bare løbe af med en, at det behøver ikke at være et eller andet, der er tegnet efter bogen. Men man bare laver dem sådan, som man synes. Sådan der. Så. Det var lige en tak mere. Nu bryder lige op her. Sådan der. Og jeg tager lige en tår af min kaffe her. Nå. Så tager vi lige en hvid klips her. Og så tager vi noget, hvad hedder det, bånd. Og så skal vi lave en fin sløjfe. Så jeg gør det, jeg tager den ind her, og tager den rundt om min pegefinger først. Og ovenpå min lange mand. Rundt og ovenpå min pegefinger. Og så min lange mand igen. Og så skal jeg lige have en saks her. Jeg ved godt, det måske lige går meget til spil nu, men det er okay, jeg har meget. Sådan der. Og det vipper man så, kan lige se, vi vipper den der nedad. Dummet. Den skal bare blive liggende der. Uopti. Prøv lige igen. Sådan der. Så tager vi den nedenunder her. Sådan der, kom så, kom så, kom så. Der. Og så har vi den her til at kan binde sløjfen med her. Sådan der. Nu kan jeg bare se løjer. Så har vi en rigtig, rigtig sød sløjfe her. Og så tager vi så den her bagpå. Åbner lige lidt op.
og køre den ind igennem her bagpå. Sådan der. Nu går vi den ind igen. Og vi kører den helt vejen op her. Så har vi også en sød lille embellishment her. Den er lidt skæv, min sløjfe her, men skal pytte med det. Så. Så kunne man for eksempel sætte det oven på... Måske den her. Så har man sløjfen her. Sådan. Så er den fin. Man kan også vælge at tage den anden vej her. Og så skal vi næsten tage sådan en her, som jeg ved, jeg nok ikke kommer til at bruge den her. Så. Er der en fin sløjf for den. Så kan man så vælge at proppe nogle små bling bling på. Det gør vi så bare. Så har vi allerede en embellishment her også. Vi går den ikke mange online lige nu, hva'? Det er vist kun dig og mig, Jeanette. sådan ser den så ud. Lille sød sløjf her. Der er lidt mere. Jeg tror lige, jeg lægger den der væk der med den der Novo-dims der. Sådan der. Sådan. Jamen man kan jo lave uendeligheder med diverse forskellige ting og sager her, som du kan se jo. Du kan prøve at lave en med en nøgle. Vi laver den der. Det er sgu godt. Vi tager en lille en. Nå, I sidder bare og gemmer jer. Jamen, jeg synes også, det var smart, i stedet for at man køber de der små med pinden, så tænker jeg, okay, mine fingre kan gå lige så godt an. Så hvorfor ikke bare bruge fingrene, i stedet for at skal købe de der dimser der? Det synes jeg er lidt øv. Jeg tror, vi skal prøve sådan en her fin en her. Så klipper den lige lidt mindre. Så er det med en større saks her. Jeg tror, vi klipper den sådan der. Og som sædvanligt er den pilskæv. Men pyt. Så laver vi også en lille sløjf med den her. Og der laver vi bare en enkelt sløjfe. Så vi kører bare ned under her, opover. Vi starter lige forover. Jeg klipper lige noget af her, sådan der. Vi tager den her, lægger den indover. Kører den rundt om pegefingeren. Over langemanden, op igen. Rundt. Og ned imellem fingrene her. Ligesom før. Og op. Sådan der. Og så er det bare at binde knude med den anden dut, der var der. Man kan så også gøre dem mindre, hvis man har lyst til det. Sådan der.
skal man bare lige have dem af fingrene. Det så ender den sådan her nogle gange. Det er lidt irriterende. Men så kan man altid bare lige rive lidt i den. Man kan også gøre det på en anderledes måde. At man tager og lige lægger den sådan her. Og det gør man også herover. Og så lægger man den sådan skråt over hinanden. Putter den ind under her. Ind i hullet. Og skal den gerne lige komme med ud. Sådan der. Kan man bare lige passe på, at den anden ikke bliver for stor. Så river man bare lige lidt i den igen. Sådan der. Og så får man også de sødeste små sløjfer her. Og så laver man dem bare mindre og mindre og mindre, alt afhængig af, hvor stor man vil have dem selv. Hov, der fik jeg lige holdt på den der. Så har vi også en sød sløjfe her. Okay. Jeg kan kun se... Jeg kan godt se, når I skriver. Men når jeg skal kigge på, hvem der kigger med. Nå, det er derovre i siden, man kan se det. Okay. Ja, der ser man fire. Det er bare fordi, jeg kigger på selve teksten. Jævnover, der kan jeg så se, at Jeanette ser med nu, står der bare. Sådan der. Hvad siger du? Tak for, Lani. Nå, vi skal lave noget af det her. Så i stedet for, at man putter alt muligt ind i og noget og noget, så kan man tage sin... nu tager vi lige den der sølv igen der. Ja, jeg fik også øje på det, Annette. Det er ikke det, når det er, man ikke er vant til at lave det her indefra på Facebook af. Sådan der. Nå, jamen det var da skræmselet, altså. Der er uendelige måder at lave dem på. Man kan også lige lave den på en anderledes måde også. Ja, nu vil jeg i gang med sløjferne her. Hvordan man bare tager den op her. Og så kører man den rundt om her. Og holder fast i den her. Ligesom når det er, man binder sko. Det var godt nok lige lille nok. Ja, jeg skal lige have et større stykke her. Sådan der. Jeg ved, når det er, man gør sådan her. Har den sådan. Kører den ind over her. Og beholder. Den der ind under, og så kører man den her ind under. Sådan her. Det er bare svært. Den er rigtig svær. Men princippet er faktisk det samme som den før. Jeg bliver noget værre rød det her. Sådan der. Det er noget værre rød. Oh, ja. Man kan jo også lave en sløjfe på en helt anden måde. Også. End lige den her lille søde sløjfe. Til vores bryllup, der lavede jeg selv vores indbydelser. Og der puttede vi jo sådan nogle små sløjfer på, som jeg selv har lavet. Og den ville ikke rigtig den her. Men det er jo bare lidt ligesom at binde et par sko. Faktisk. Så den er her. Sådan der. Så kan vi faktisk godt bruge den her. Der hvor man har den sådan her. Så lægger man den ned her.
Og så propper man lim på herinde. Vi kan godt prøve. Sådan der, og inden under her også. Det bliver bare fyldt med lim her. Sådan der, og så vipper man den ud her. Og så kommer man den ind af her. Sådan, så den får de der små lag på lag på lag på lag på lag. Vi holder den lige her. Og putter lim på her. Vi gør den op. Og sørger for, at der er en lille kant. Igen. Vender vi den lige om her. Så vi også lige kan give den lim her. Sådan der, og en ny en her. Vender den om. Og herindunder, hov. Og så putter vi også lige her, men når nu er de vel lærer i gang her. Sådan der. Så den sidste. Der skal man så lige have den bøjet lidt ekstra. Så tager man kanten her og bøjer ind af. Og lægger på lige så snart man har mulighed for det. Sådan der. Så skal man lige trykke lidt for lige at holde den sammen. Den havde ikke limet så fast hernede bag. Det var ikke så godt. Det skal vi lige have gjort. Sådan der. Så her, så har man sådan en fin sløjfe her. Jeg skal lige se, om I kan se den ordentligt her. Her. Så kan man så proppe en lille sten på herinde i midten. Og ellers sætte den sådan her. På siden. Og den anden side. Og bagfra. Så kan man så proppe en lille klister derpå. Og lidt derovre bunden noget andet. Nu har jeg også nogle store, fine, hvide perler her. Så tænker jeg, så kan jeg lige prøve at tage sådan en på. Kan jo lige have dut på den her. Jamen, den er også dejlig nem at lave, den her, synes jeg. Men enig, de andre kan jo godt være lidt svære. Og især når man ikke ved, at man faktisk bare kan bruge sine egne hænder. Den kommer sgu ikke af. Fordi de sidder på sådan nogle lange nogen her, og jeg kan ikke rigtig få den af. Med det der klister, jeg tror den var der nu. Svar. Og så har man også den sødeste sløjfe her. Dut. Den kan vi da lige prøve på et eller andet. Har vi ikke en sød lille dims, vi kan putte på? Ikke på den der. En sød en. Jeg vil lige se. Klipper lige den her til. Jeg kan mærke, at den her den er blevet printet ud på et akvarelpapir. Ej, hvor er det bare vildt skævt. Nå. Kan vi have den der. Og så kan vi sætte en nøgle også ind over, vi finder en, der er lidt mindre end den nøgle der. Hvis jeg kan huske, hvor jeg gjorde dem, det har jeg lagt her. Fordi der var nogle, der var lidt mindre. Se den her, den er også rigtig sød.
Den der. Den er lige perfekt. De her nøgler her har jeg også købt på AliExpress. Der er mange forskellige slags her. Store og små og ja. Men Lenny, fik du helt med, hvordan man lavede de her sløjfer? Også den der dobbeltsløjfen her. For jeg vil gerne lave den igen i en langsommere gengivelse, hvis det nu er. Er du ikke lige helt fik den? Også gerne for jer andres skyld, altså. Jeg vil rigtig gerne lave dem. Det er det her. Klip her væk. Så tager vi lige lidt af den her. Nej, der tror jeg lige, at jeg tager noget af den her. For lige at få den til at markere ret her, så vi kan få den ind under her. Så gør jeg det bare der, hvor det er, man ikke kan se den så godt. Kom så. Den driller lige nu, det er klart. Når man skal vise noget, så driller det altid. Jeg prøver igen. Nøglen ned på. Der er to sider. Den er flottest. Sådan der. Jeg tror jeg, vi fik den nu. Hov. Skippe. Ej, det blev ikke så godt. Ikke når han sidder helt derhen. Jeg tror, vi gør sådan her i stedet for. Jeg gør det lige om 2 sekunder. Så skal jeg vise, hvordan jeg lavede dem igen. Ej, hvor det bare driller med den her nøgle. Nå, jeg tror, den er der nu, måske. Og hvis ikke, så er der ikke noget, gør vi det. Så er det bare sådan der. Det var de godt sagde, det her. Undskyld mit banneri. Det vil bare slet ikke, som jeg ved, altså. Nå, den bliver ikke anderledes. Færdig, bum. Sådan der. Der kan vi så proppe noget ekstra på bagefter. Men vi prøver lige en gang til med sløjferne. Kan man blive den her. Hvis vi starter med dobbeltsløjfen. Nu tager jeg lige noget andet end det der dyre der. To sekunder. Får det sådan noget en fin lille, hvad hedder sådan noget, blonde. Og jeg mener, jeg har fået det af Jytte. Jeg lægger lige alt det her væk her. Vi er simpelthen gået i blonde mode, eller hvad det hedder. Så jeg lægger det her op her. Nu skal vi ikke lige tage skål i vores kaffe.
skål i kaffe. Det er sådan en termo, halløj, jeg har. Åh, jeg er snart ved at løbe tør. Nå, vi sætter også lige den her herovre. Sådan der. Så er vi ved at være klar. Og det er jo også rigtig flot, når man laver embellishment med sløjfer. Du kan jo bruge det til alt. Simpelthen alt. Nå, først måler man lige op. For at se, om hvor meget og hvordan der vil ledes, vi kan klare den med. Vi tager den der. Sådan der. Puit. Vi har den her ved vores fingre. Nu gør jeg det meget, meget langsomt. Jeg holder den her, og sådan, så det svarer cirka til en håndbredde. Det her cirka. Kommer jeg sådan på, hvor store hænder man har. Man kan også bare holde den her. Det plejer jeg at gøre. Jeg plejer bare at holde den her. Og så kan man selv vælge, hvor stor sløjfehaløjen skal være. Om den skal være store og små. Nu tager vi dem lige rigtig store, så I kan se, hvordan man gør. Man kører ind over pegefingeren, op og over på langemanden. Kør den rundt om langemanden, ikke hele vejen rundt, men bare rundt og så over på pegefingeren. Når den har været op på pegefingeren, og man drejer hånden sådan her, så tager man den ind over her og skubber ned i hullet imellem pegefinger og langemand. Og river den ned her. Så skal man bare lige sørge for, at den sidder lidt pænt inde på kanten her. Man kan vælge det, at man kører den to gange rundt. Så er du sikker på, at du får en rigtig fin sløjfeting her i midten. Lad os bare prøve det. Vi kører den lidt ned igen. Ikke igennem fingrene, men bare hen over. Og så tager man den her, der var fri. Kør ind igennem her, ligesom hvis du skal bare binde en ganske almindelig knude. Sådan der. Og man sikrer sig for, at den er helt bundet fast. Og skal jeg bare sætte øjer. Så kan man selv rette dem her. Hov! Vi har kun gjort over på den ene. En gang. Ej. Ah, den lægger vi lige væk. Ah, det var sgu da meget god, den der. Nå, vi prøver lige en gang til. Vi prøver en gang til. Kør den ind over. Og rundt. Og ind over igen. Og nu skal vi have den rundt en gang til. Sådan der. Nu har vi 1, 2. Og her har vi 1, 2. Vi kan ikke tælle den der med herover på den her. Og så er det så, at vi kører den ned her. Og så er det så, at jeg lige klipper den fri. Sådan der. Vi kører den ned igennem her. Og op, og så kører vi den bare kun den her en gang her. Vi kører den lige henover. Vi tager den der den anden ende her, kører ind igennem her. Ligesom hvis det var, man skulle lave en knude, holder fast i den igen. Og så får man den bare til at sidde fast. Pas på, at I ikke kommer til at gøre det alt for hårdt. Fordi så maser I altså jeres fingre sammen. Og så er det bare lige at løsne det af. Vend den om. Og vupti, så har du en dobbeltsløjfe. Tada! Smadret smart. Man gør akkurat det samme til en almindelig sløjfe. Bortset fra, at I kan køre den igennem to gange. Så vi måler lige op her, med bare lige køre rundt her. Og bare rundt. Så siger jeg her. Vi tager den igen.
rundt om pegefingeren. Op om langemanden. Og op. Vi tager den rundt om. Ned igennem fingrene. Op. Og lægger den lige op over her. Men der skal være sådan ligesom et hul ned igennem. Man tager sine fine dims, der var over på den anden side. Kører den ned igennem hullet der. Altså op over og ned igennem. Og så strammer vi den ind her. Holder fast. Strammer. Og strammer. Og strammer. Sådan der. Og så kan man så vælge at købe dem længere ind. Men det kan man så ikke lige nu, fordi at, jeg har fået den strammet så meget herinde i. Sådan der. Så var der så en anden måde, vi kunne gøre det på. Der gør det ikke noget, den hænger fast her. Man tager den ene ende her. Man tager den anden ende her. Du kan godt prøve at lave det lidt mindre. Sådan der. Ej, vi må hellere lave dem store, så jeg ikke kan se ordentligt. Sådan der. Og sådan der. Og enderne vender opad. Og så kører man bare rundt, ligesom hvis det var, at du skulle binde en sløjfe på din sko. Og ind under her. Og så er det nu, man skal holde godt øje med enderne. At man lige får den drejet ordentligt op. Og rykker den anden ned. Så de ser sådan her ud. Og så strammer man dem ellers bare lidt. Man skal selvfølgelig bare ikke gøre det med blonder, fordi de har svære ved at blive strammet. Og gjort mindre, kan I se her. Jeg har lidt svært ved det. Sådan der. Så er der en ganske almindelig sløjfe. Det var også en måde. Og den sidste måde, det var jo at gøre sådan her, at man har sin ene ende her, så tager man den anden ende, kører rundt om her, op igennem. Oh, vi skal lige klippe noget, ikke at se. Ellers kommer vi aldrig til at lave en sløjfe her. Og nu skal jeg til at gøre det på min finger. Sådan her. Med enden opad, drej den rundt, bare drej den rundt om tommelfingeren, og så lægger du den dobbelt her, og putter ind igennem her. Og trækker sammen, hvis den ellers vil. Igen, det er rigtig dumt at gøre det med blonder her, når man skal vise det. Men nu fik jeg gjort det med blonder, og det er fint nok. Det er okay. Skidpyt. Som jeg viste til at starte med, fejl betyder, fejl er justerbar læring. Super fed tekst. Så har vi også en blonde der, eller en sløjfe der. Og nu tager jeg lige en tår af min iste her. Jeg er nok tørst lige nu. Jeg snakker meget. Undskyld, hvis jeg larmer. Jeg blev bare så tør i munden. Det er jo længe siden, jeg lavede film jo. Så nu har vi de her forskellige slags sløjfer. Og nu kan vi jo lige så godt bruge det på noget af de der embellishment. Så vi kan da lige sætte noget af det frem her igen. Jeg tænker, at vi skulle måske have... Det kan godt gå ind dertil, ligesom vi havde deroppe. Nej. Nej. Hvad med her? Love you. Celebrate. Den passer næsten hertil, synes jeg. Ja. Det skal være den der store sløjfe der. Så er der også en sløjfe her, eller en sommerfugl, vi kan bruge her. Og det er også for det der klippeark, jeg viste til at starte med. For Ridsholm. Jeg tænker nogle små sommerfugle her til vores små fine her. Den matcher, men den matcher ikke. Vi kan prøve at tage et par
blomster med i. Ja. Måske lidt blomster også her. Ja. Så har jeg købt med min månedspakke fra Picturing the World. De her små blomster. Og der vidste jeg ikke, at hun stoppede, så jeg var rigtig øver over alt det, jeg lige havde købt inden. Men så er det der. Sådan der. Og det er sådan nogle, der er formet så fine her. Jeg tænker, man måske godt kunne proppe noget farve på dem. Nej, det skal nok ikke være oxiden. Så skal det nok være den almindelige her. Se, jeg får små æsker til mine små dutter. Se, jeg er så glad. Jeg endelig har fået de her. Jeg havde dem jo bare liggende i sådan en underlig pakke. Sådan der, og så tager vi lige den her. Så har jeg sådan nogle små søde dutter her. De er også købt på AliExpress. For det er sådan ingen penge. Og så tager man bare og dutter ned på her. Så farver vi da bare lige selv vores egen blomster. Det kan vi jo sagtens gøre. Så kan man så også putte nogle af de der drager i. Hvad hedder de? Flag? Nej. Jeg tror nok, de havde sådan noget drager-agtigt noget. Jo. Den bliver der ved med det der. Jeg sparer, den er meget mørk på de her blomster. Sådan der. Så har jeg måske et par stykker mere. Men igen, så har vi til en anden god gang. Sådan der. Nå ja, mit underlag her i dag, det er min mand, der kom hjem med sådan en kæmpe rulle på et tidspunkt. Det har jeg også fortalt i nogle af mine andre film. Han kom så hjem med dem, og så kunne jeg lige bruge det som underlag jo. Det var klart. Jeg tænker, kan man ikke prøve den her ovenpå her? Nej, det ser ikke så godt ud. Så tænker jeg måske en sten i. Vi har de her store sten her. Det kan vi nok godt bruge. Så var de der støvdrager der. Ja, det var det, de hedder. Støvdrager. Nej, gør de nu det? Nu kan jeg ikke huske det. Hvad er det nu, de hedder? I må lige hjælpe mig her. I må ikke grine så meget af mig. Jeg kan ikke huske det. Blomsterdrager, støvdrager, et eller andet. Drager noget. Nå, pyt med det. Jeg lærer det nok aldrig. Men jeg tænkte, det kunne lige så godt lige lave den her færdig her. Det ville da være super flot med sådan en her. Og ja, det skal I også lige se. Jeg har også købt mig de her punch her. Den her regnede jeg så bare ikke lige med, at den var sådan, som den er her. Men jeg skal prøve at vise det. Hvis vi nu tager en eller anden baggrund. Hvad kan vi tage som baggrund? Det jeg synes, der er pænest her. Kan vi ikke bare tage den der? Kan jeg bare se her noget sjovt. Det er en Martha Stewart ting. Man tager toppen af. Lægger den her, hvor man gerne vil have den. Bare sådan cirka centreret. Og så klipser man den der automatisk på. Og klapper den ordentligt ned i. Så får man den fineste lille dims. Og så er der den sidste her. Den kan man også sagtens bruge, hvis det er det, man har lyst til. Jeg gider ikke den her engang. Den her, den er så en lille smule. Mindre eller større, det kan jeg ikke huske. Det er en tomme. Og den her, den er
Det ved jeg ikke. Vi prøver at kigge. Så hvis vi nu tager... lad os se. Den er større, den her. Så vi skal lige have en anden farve. Kan vi ikke bare lige tage det hvide herop fra? Måske. Det kan vi godt. Så er bare det hvide. Støvdrager. Tak, Jeanette. Tusind tak. Du har løst min mysterium. Der var ikke helt galt på den. Og så skal man bare sætte den her ind bagved. Så kan man altid proppe alt muligt andet ekstra på, hvis man har lyst til det. Det bestemmer man jo selv. Men jeg propper lige sådan lidt klister på her. Sådan her. Så den her. Godt med din bog. Vi skal så lige holde lidt nede her, så vi kan få det hele med her. Og så i stedet for, at vi bruger nogle sten, så bruger vi selvfølgelig vores snowdrop. Nej, det gik ikke. Nej, det var heller ikke den. Jo, det var den. Det var den. Den er sådan lidt mat i det, den her. Jeg har lige nogle store dutter. Hvis den ellers skider. Eller lidt. Ligesom der er meget luft i dem i dag. Jeg ved ikke hvorfor. Hold det vil bare mere op her. Hold da lige op med det. Ej, hvor de driller. Men så har vi så også lavet en fin embellishment her. Så man kan klistre direkte på sit tag, eller på et kort, eller bare bruge den sådan her. Det kan man også sagtens, hvis man har lyst til det. Det er jo hvid baggrund, så man kan bare skrive et eller andet på den. Så er det sådan en lille fin en her. Den lægger vi også lige herover til tørre. Men jeg må alligevel indrømme at sige, at den her, der skal der altså bruges rigtig mange kræfter til. Jeg har svært ved at gøre det en gang imellem, der må jeg simpelthen opgive at sige ærgerligt. Så sådan er det. Men så har jeg også købt en stor af dem. Det er meget fedt. Og det er også hos, hvad hedder hun? Hvad hedder hun? Hos Anja. Nå, så skal vi lige have lavet lidt ud af vores dem her. Nu synes jeg lige, at vi skal have noget at bruge dem, inden vi stopper. Det var ikke så længe, så blev vi nødt til at stoppe. Mit hoved kan snart ikke mere her. Jeg synes bare, det er ikke rigtigt, at vi har fået lavet så meget. Jeg laver den lige i midten her. Sådan der. Yes. Vi skal så have en tyndere snor. Må ikke jeg lige kan finde det her oppe i den her. Jeg er lige her ved siden af her. Jeg har selvfølgelig sat en masse ting på, det er jo klart.
Så jeg har lavet sådan en her fin taske her. Til alle mine små bånd og blonder og... Hvorfor tror jeg så ikke dem før? Nå, pyt med det. Jeg har slet ikke noget af alt det, jeg gerne vil vise og alt sådan noget. Men ved I hvad, jeg gør bare det, at næste tirsdag, der fortsætter vi med at lave embellishment. Og det kommer vi til at gøre i lidt tid. Et par gange, tror jeg. Fordi så går jeg i gang med at lave den junk journal. Kan I huske til at starte med, at jeg viste, hvordan man kunne farvelægge noget med, altså noget papir med te og sådan noget. Og med kaffe. Og det var den, jeg havde set mig til, at det var den, vi skal bruge til til junk journal. Så det skal nok blive rigtig fint. Jeg tager den lige lidt ned her. Så den sidder hernede. Og så i stedet for at binde en sløjfe, eller en knude på den måde der, så tager vi bare en knude på den her måde her. Drejer den rundt. Der var lige en lille løkke, og stikker den igennem her. Sådan der. Sådan, og så kan vi lige klippe den af her. Og så finder vi den løkke og prøver ned bagved, så man ikke lige kan se den. Sådan der. Fordi det, jeg tænker her med vores embellishment, dem kunne jeg rigtig godt tænke mig at bruge som pynt i selve junk journal. Og det kunne være lidt fedt, hvis det var, vi havde lidt af hvert at kunne putte i. Jeg tror, vi prøver den der i. Nu ved jeg ikke, om jeg har lavet blomsten på den rigtige side, men jeg tænker, der er nok ikke noget, der er rigtigt eller forkert her. Er det en god idé, at jeg fortæller omkring tirsdag? Fordi så skal du kigge med, eller hvad? Sådan der. Se, det var også en fin embellishment. Bare sådan her. Det var ganske fint. Putter vi også lige op her. Vi kan også lige nå at lave en hvid her. Så tænker jeg, vi skal have den her blomst på. Men jeg synes i hvert fald, det er en god idé, det der med, at man også lige fortæller lidt omkring de forskellige ting, som man bruger, og hvordan man bruger det. Altså bare se i dag, der skulle vi jo lave embellishment, men det gik mere over i, at vi skulle lige lave nogle sløjfer. Og ved I hvad, det gør slet ikke noget, fordi så det kan man nemlig lære af sådan noget der. At det bliver anderledes. Og det gør ikke noget, at man laver lidt om i planerne en gang imellem. Midt ind i det hele. Det er helt okay. Jeg vidste, hvad du mente, Danny. Se, det er jo også bare en sød embellishment. Det kan man jo sagtens bare bruge på et tag eller nagt. Sådan her for eksempel, ikke? Og så med en nøgle ned her. Ved I hvad, det gør vi da bare lige med det samme. Det gør vi på en anden en. Vi lader den her være. Og her der var der heldigvis et hul her. Ja, skal vi ikke tage den her lille en her? Sådan der. Og så klipper vi lige spidsen af her. Au, det var min finger, jeg klippede i. Det var ikke så godt. Og så gør jeg bare lige sådan her igen. Fordi jeg synes, det ser vildt fedt ud, det der. Klipper vi lige af. Tut. Gør det her. Tut. Sådan der. Og så tager vi den på bagsiden. Der. Så stikker vi den ind igennem her, hvis det kan lade sig gøre. Den er meget sådan tynd, den her stolthedsting. Det kan jeg ikke.
Den vil ikke igennem. Så gør vi da bare noget andet. Så kan vi den da bare udenom sådan her. Så putter vi der bare en blomst på bagefter. Så er der ikke en kæft, der kan se det. Hva? Ta-ta! Så er luk her. Nå for pokker. Okay, Helle. Ej, det er da ked af at høre. Er han okay og... Og pøj pøj selvfølgelig med ham, det er da klart. Jeg håber ikke, det er noget vildt alvorligt. Sådan der. Sådan der. Vi smider lige alle de andre dimser væk her. Og så tager vi også en lille... Eller skal vi tage en stor? Stor blomst. Nej. Måske noget med noget blåt på. Ja, det var ikke så tosset. Så putter vi det på. Sådan der. Sådan. Så tror jeg, det var det for i dag, må jeg nok sige. Så kører vi videre her i næste uge. Jeg rykker lige det her væk, og så laver jeg lige sådan, så I kan se, hvad det var, det blev til den her gang. Hov, vi skulle have den her på jo. Nej, se, nu passer det ikke sammen. Det er lige meget. Den bliver sådan der. Vi rydder lige væk af vejen. Sådan der. Vi tager frem her, hvad vi har lavet. Vi startede ud med det lille tag her. Og fik lavet en lille forhøjning på og proppet nogle små dutter fra Tonic Studio. De der Nova Drops. Og. Så fik vi lavet den her lille fine en. Puha, ja, det er ikke sjovt. Du må lige ønske ham god bedring med det. Min mand, han blev opereret for 2 år siden for det. Puha, det var slet ikke sjovt. Hans var 0,5. Så den var ret stor, den de fik ud. Og så fik vi lavet en lille sløjfe her. Og en sløjfe med noget tekst. En sløjfe på en clips. Og vi lavede selv en klips her, og proppede en blomst på, og et lille hjerte. Endnu en sløjfe, og så med en nøgle. Vi lavede et lille tag, hvor vi proppede sådan nogle brads på. Og endnu en klips med en blomst og en stjerne på. Sådan der. Og så det her sjove tag her, som jeg ikke rigtig ved, om jeg kan lide eller ej. Så nogen, der kan lide det, må jeg I gerne få det. Jeg sender det glædeligt til jer. Nogen, der vil have det? Jeg må gerne sige ja, hvis I har lyst til at få det. Så. Det var, hvad det sådan blev til den her gang. Tag lige en tår af min kaffe her. Jeg skal lige se, hvad de skriver her. Puha, au. Den er altså også bare stor, 0,6. Ved jeg med min mand der. Ej, hvor var det bare vemmeligt. Og det er ikke engang løgn, Lenny. Man kan bare ingenting stille op. Man kan ingenting gøre eller noget som helst. Nå, vi fik lavet lidt her.
Og det er jo det, der er. Det er det, der hedder embellishment. Det er simpelthen bare pynt. Og hvis man siger embellishing, eller sådan noget, så er det lidt ligesom jeg har gjort her, at jeg har pyntet papiret her med min embellishment. Det er sådan lidt sjovt. Det kommer også ind på, hvor man kommer fra. Om det er USA eller England. Så, ja. Yeah. Hov, det er den her. Er der nogen, der vil have den her? Jamen selv tak for i aften, Nette, og tak fordi du gad at kigge med. Det var dejligt. Okay, Jeanette, jamen så må du ind og lægge den inde i gruppen, så jeg kan se det. Og gerne under der, hvor jeg også har lavet min. Og velbekomme på fiffene. Jeg deler jo gerne ud af det, jeg kan, og jeg prøver også gerne alt muligt. Og ja, lige en sidste ting. Helle, du spurgte mig om det der med marmorering. Skal du se her? Jeg har været i Netto. Og der fandt jeg den her, der hedder Purring Medium. Purring Medium, det er det der med at lave marmorering. Jeg skal prøve her en af dagene, ellers bliver det i næste uge. Og lave noget med det her. Jeg vil også gerne gå live med det, hvis der ikke heller gerne vil have det. Så må I bare lige sige til. I hvert fald dig, Helle. Så vil jeg gerne vise, hvordan man bruger det her, og hvordan man gør det. Jeg skal selv lige prøve her en af dagene her i hvert fald. Og se. Det ser rigtig sjovt ud, med at man samler en masse sammen, og så hælder man det ud over. Men I kan prøve at se det her. Hvordan det er. Jeg ved ikke, om I kan se det. Jeg skal lige op og stå her. Og her, der putter man det ned i de forskellige glas her. Og her, der kan du så se, at man blander det så sammen. Og så er det sådan noget marmorering. Hvordan hedder det her? Purring Medium. Så skynd jer over i Netto og køb dem. Den koster 40 kroner. Så tænker jeg, at vi prøver på et lærred, måske. Og lave noget sjov på det. Tusind tak, Lani. Ja, de er ret søde, faktisk. Jeg tænkte nok, Helle, at det var lige dig, det der. Jeg skal over i Netto og se, om jeg kan få nogle flere på et eller andet tidspunkt. Så må vi se, hvor mange af jer, der er med på vognen, når jeg laver et live. Jeg laver lige en melding, inden jeg gør det, sådan så I har mulighed for lige at smutte i Netto og købe den her, hvis I vil være med på vognen. Og det, der ellers skal bare bruges til, det er ganske almindelig akrylmaling. Eller man kan tage nogle farver, altså farvelader. Ikke dem der med vandfarver. Det er de der oliepastelfarver, eller hvad det hedder. Så, yes. Super duper, Jeanette. Jeg glæder mig til at se den. Jeg er stadig med dig, Helle. Men kan I nu have en rigtig dejlig aften, eller fortsat dejlig aften. Og pas på jer selv derude. Og god bedring med manden, Helle. Og vi ses alle sammen. Hej hej!